Har de? Ja. Hvorfor? Hvorfor har en af hvis videoer blevet værre? Josef, du skal ikke. Dodge det. Josef, nej, det skal du ikke gøre. Jeg... What the fuck? Ikke spørge, hvad jeg lover. Jeg kan ikke spørge, hvad jeg lover. Jeg kan ikke se, hvad jeg lover. Ida, keep ham. Keep ham. Ida, gå. Victor, prøv at se. Gå. Victor, prøv at se. Victor, ikke se, hvad jeg lover. Du bliver bad fra YouTube. Hvad? Du bliver bad. Mig? Ja, så gør det der. Og så bliver jeg også bad. Hvad skal jeg love med ham her? Fuck Ida. Victor, hvad skal jeg love med ham her? Nej, du flyver! Hey,